What's up? Hej og velkommen til den her video. I dag spiller vi sammen med min ven her, Mathias. I dag skal vi spille Difficulty Professional. Vi er sgu lidt bots, så det skal nok blive sjovt. Det bliver sgu nok svært. Ja. Ja, så lad os bare komme i gang. Ja. Boom! Okay, er vi klar til det her, Magne? Yeah. Jeg tager den her. Og jeg tager MF reader. Jeg har taget bogen. Okay, kom. We get out of here. Det er mørkt. Og jeg glemte det. Hvis I har hørt det, husk at like og subscribe. Det gør mig rigtig glad. Ja. Tag nogle popcorn. Nyd den her video. Eller jeg håber, I nyder den her video. Ja. Nice! Skal jeg bruge det? Nej, du bruger det, så du kan vise det også. Og sige, hvad det gør. Rødt tal. Du må godt bruge det i længere tid, Magne. Nej, men det er inden mere end 3 sekunder, så udlægger det. Jeg vil lige bare bruge det i lang tid. Okay, det er rødt tal. Ja, det var rødt tal. Det var stort rødt tal. Der er helt godt i det røde andet tal. Ja, det er lyset tænder lige herinde. Ja, det er mig også. Nå. Så var der ikke noget. Okay. Jeg tænker lige, at jeg lægger en bog her. Ja. Den der. Jeg lægger lige mit ting her. Ja, det var godt gået. Hvad fuck? Hvad er det? Er den på 5? Ja. Okay. Og husk, I må godt skrive nogle tips ned i kommentaren, hvis I har nogen, fordi vi er sgu ikke så gode til det her. Og hvis vi gør noget forkert. What? Står der? Der og... Hallo. Nej, Magne, der er... Se, der er håndprint her. Er der? Jeg tager lige et billede. Der på teltet. Kan du se det? Ja. Eller sådan. Ja, så der er EMF. Der er EMF og UV. Ja. EMF og UV. Og vi har jo mere, så vi kan bare se det. Så kan vi egentlig bare smide vores UV-lys. Ja, det kan. Hallo Magne, drik lige en holy oil. Okay, vi skal faktisk drikke 2. Nå. Okay, hvad tager jeg? Jeg tager altså lige temperatur, så vi stadig ikke ved, om det er henne i det der telt. Fordi det kan jo godt skifte rum. Ja. Jeg bruger spejlet. Og så... Ja. Okay. Nej, Magne, det er jo 3 sekunder. Man, du har jo så til gengæld 3 sekunder, så det går nok. Okay, man, der er ingen ghost orbs. Så det streger det ind ud.
Det kan ikke være fjenden. Kan det ikke? Hvordan kan det ikke det? Du er pro, Magne. Jeg ved det. Jeg er først professionel og pro. Professionel. Det gør jeg. Det gør jeg. Det er så dårligt til at gøre. What are you doing? Den går derhen, kan man se. Det er lyst lige med den der motion sensor, og teltet åbner også. What are you doing? Hvor er de her? Motion sensor gik også igennem, sådan den gik forbi. Ja, det er en vild spøgelse der. Det er et vildt spoils. Det er jo også professionelt, så der sker nok også lidt mere. Altså, jeg tænker ikke, der er minusgrader. Det kunne være, at vi skulle ødelægge spejlet med vilje, Magne. Ja, det kunne vi godt. Det gør det. Ja. Okay, skal jeg gøre det? Ja, det kan det godt. Hvor var det, at du lå det? Det ligger lige derude foran dig. Der ved det blå mod. Derovre. Jeg tror sgu bare ikke, jeg kan se det. Det er lige herovre bag. Nå her. Nej, det er helt sort. Okay, er vi klar? Skal jeg bare stå herinde? Ja, og jeg kan også se... Og du tror ikke... Stå lidt ude. Jeg kan også tage et billede af det. Oh, fuck. Så gik den væk. Fuck, den er skinny. Den er sygt skinny. Okay, undskyld. Den skulle lige væk. Den ikke snart gå væk. Ja, det tænker jeg. Hold da kæft. Ja. Endelig. Okay, jeg tror vi har lidt sandet lige nu. Fordi det er sygt nøj. Fuck, jeg har sådan 1 og 0. Det var nok fordi det var mig, der ødelagde spejlet. Jeg prøver at bane til stuen, eller kom. Nej, Magne. Tager du spirit box, eller skal jeg tage den? Jeg kan have begge ting. Hvis du kan have sådan her. Jeg gør den. Hvad var det? Ja, jeg ved det. Hvis den handler smart. Jeg tror faktisk godt, det kunne være en Goryo. Den har ikke skiftet rum. Den burde snart håndte det. Men den har ikke skiftet rum nu, det er det, jeg tænker over. Nej. Det er bare trist, hvis vi... Det er bare trist, hvis vi... Oh shit.
laver den? Jeg læser lige om den. Goryo. Hvor er den? Hvor er du? Ja, jeg læser lige. Der står, man kan se dem i dots, Magne. Goryo. Har vi kunnet set det? Nej, nemlig. Så vi skal lige finde dots, eller så. Okay. Lad være med at kaste med ting. Jeg ved sgu ikke, om det er den. Hvad kunne det ellers være? Hvad sagde du, det ellers kunne være? Nej, mylling. Okay. Lad nu blive! Jamen, nu skal du kraftigt med brænderne op. Det er tredje gang. Og guys, okay, skal vi bare gætte på Goryo? I kunne... Det ved jeg ikke. Og man kunne godt høre den footstep. Hvad hvis jeg streger dot af? Men hvis jeg streger dot af, så kan det kun være mylling. Eller hvad den hedder. Så jeg tror altså det er... Tror du? Nej, hvis du streger, at der er dots, så er det Goryo, men jeg tror ikke, der er dots. Jamen, jeg tror ikke, der er dots. Nej, det tror jeg heller ikke, så det er mylling. Ellers skal du prøve at... ellers skal du prøve at stemme på Goryo. Er du friendly? Vi kan nej, han er sgu friendly. Vi kan prøve at stemme på... Nej, Magne. Nå, Mathias, hvis du er her hos mig, ikke? Så drop en ting, hvis du også siger mejling. Okay. Drop en ting, hvis du skal køre nu. Okay. For helvede. Tak for det. I've prepared some jobs for you. Oh, det var Goryo. Brug så lang tid på det der. Vi er noobs. Ja, vi er sgu lidt noobs. Men husk. Hvordan? Jeg føler... Nå, du taler bare. Okay. Husk, skriv ned i kommentaren, hvis I har nogle tips og tricks til os. Ellers skal vi sige det tak for i dag, Mathias. Yes, det kan vi godt. Ja, husk at smash that follow button. Like button and follow. Yeah, kvæl den like button, indtil den bliver helt blå i hovedet. Ikke? Ligesom også, når vi spiller Phasmophobia. Ja, men jeg håber sgu I er færdige med jeres popcorn. For den her, det har sgu taget næsten 16 minutter. Men ja, tak fordi I så med. Peace! Yes. Peace!